Jeg tager hatten af for folk, der råber op. Jeg tager hatten af for folk, som tør at satse lidt af sig selv på at gøre opmærksom på, om noget er rigtigt eller forkert. Og nu senest her med Greenpeace, hvor vi har en dansk kvinde involveret i en anholdelse på internationalt farvand, fordi de har gjort hele verden opmærksom på måske ikke nogen farlige for naturen boringer, et sted, hvor de måske slet ikke skal bore. I hvert fald, så må man så sige, så skader det aldrig at råbe op, fordi det gør jo, at folk får lyst til at undersøge, folk bliver gjort opmærksom, og man kan finde ud af, om det er gavnligt for verden eller ej. Hvis man ikke råbte op, hvis der ikke var nogen, der tog at sat til noget, jamen så var der bare nogle andre, der bare løb over ende med os alle sammen, og det kan ende grueligt galt. Og jeg ved godt, hvordan den følelse må være, det her med at være ulovligt anholdt på en vis måde. Det er jo sådan en magtdemonstration uden lige. Jeg stod til COP15-møde og lavede et program om Greenpeace og blev anholdt, på trods af, at jeg intet ulovligt havde gjort på nogen som helst måde. Og det er jo selvfølgelig dobbelttjekket på forhånd, for jeg skal jo ikke gøre noget ulovligt på nogen som helst måde, og slet ikke på fjernsyn. Jeg står og bruger min ytringsret, det er sådan, det hedder. Og det er jo, kan man sige, den frihed, man har som menneske i Danmark, fordi vi heldigvis har grundloven. Bortset fra, at politiet kan så lave grundloven om. De kan lave vitationszoner, de kan lave bøllepakker, de kan gøre alt muligt andet, sætte grundloven ud af drift for at få lov til at anholde en flok mennesker, som de ikke helt ved, hvorfor står hvor og hvordan og hvorledes. Og det var vi så udsat for, og det synes jeg er meget beklageligt på alle mulige måder, og det sidder dybt ind i mig. Så jeg har stor respekt for nogen, der tør råbe op, fordi jeg har det selv sådan lidt sådan, man skal nødt til at risikere noget, og det er jo egentlig rigtig, rigtig trist, når man først begynder at få det sådan.